Jeg skal have en pik som gearstang, det bliver nødt til. Og så fandt jeg en, hvor jeg tænkte, den er fin. Så skulle jeg have noget, der var større. Så skulle jeg have noget, der var større. Og så tænkte jeg, der er simpelthen ikke nok dealer på bilen. Jeg hedder Kasper. Bliver også kendt som Luder. Jeg er en del af Rabasso Crew. Det vi mest laver i Rabasso Crew, det er, at vi har det sjovt med de ting, vi laver. Det er jo en hobby. At have det, som vi har med vores bil og et stort fællesskab. Vi hygger os sammen. På en eller anden grund er det fedt fællesskab. Der er alle former for biler. Der er nogle, der kommer i clean biler. Og det er der også med i Rabasso Crew. Du behøver ikke have en, hvad kan man sige, grim bil. Du kan komme i en shiny bil, hvis det er det. Men hovedsageligt, når man siger Rabasso Crew, så tænker man på en bil, der er, du ved, grim. Der er slebet lidt, der er rusten, der er spraymalt, du ved. Ikke lige det kønste portræt. Men det er jo sådan, vi ser det. Altså, vi kan se det som, at det er mega fedt. Og andre ser det bare som grim. Det er det, jeg synes, der er sjovt. At gøre nogle ting, der er meget provokerende. Men samtidig også, du ved, folk de der godt ved, det er sjovt, altså, det er pis. Jeg ved ikke engang, hvor fanden det kom fra. Lige pludselig, så jeg tror, jeg har set en video på Facebook, og så tænkte jeg, det der, jeg skal have en pixel 4-stang. Og så fandt jeg en, hvor jeg tænkte, den er fin. Så skulle jeg have noget, der var større. Og så tænkte jeg, der er simpelthen ikke nok dealer på bilen. Udover det, så tænkte jeg, hvad kan jeg ellers gøre? Jamen, så bliver det lige spraymalet lidt og anderledes fælg. Jeg kan rigtig godt lyse rød, så jeg synes bare, det er sjovt, du ved. Tænkte jeg, jeg prøver virkelig at få folk til at tro, at jeg er bøsse, uden at være. Det kunne bare være sjovt lige at tage det tema ind. Men altså, det er jo hovedsageligt. Det er sådan det, jeg tænker, og jeg kommer hele tiden på nye ting. Og så når jeg er så i gang med den, så tænker jeg, at det her det er noget lort, det skal jeg ikke gøre. Det meste faktisk på min bil, sådan udsigtsmæssigt, det har jeg fået foræret af folk. Og det er blandt andet igennem det der Rabasso Crew. Vi er gode til at hjælpe hinanden, hvis der er noget. Er der nogen, der står og mangler noget, jamen så er der selvfølgeligvis en, der har noget til at stå. Og det er det, jeg er fedt også med Team Loud & Proud. Alle er rigtig gode til at hjælpe hinanden. Ja, altså, nogen er jo negative og siger, at det der lort, det burde ikke køre på gaden. Og nogen er jo positive og synes, det er mega fedt. Og det ligesom lige giver et smil på læben og rigtig fed morskab, at ligesom kunne køre en tur og bare nyde det. Og have det sjovt i det, man kører i. Det vender hovederne, og der er mange, der griner og synes, det ser sjovt ud. Det er fedt at lave de ting sammen med folk, man ligesom har det fedt sammen med, og man tænker, at det her, det er... Altså, at man meget hellere ved det, end at lave ingenting. Jeg nyder det i hvert fald. Alle er egentlig velkommen, så længe du bare har, du ved, altså en fed indstilling. Og altså, du er frisk på at komme med ud og opleve nogle fede ting sammen med nogle gode mennesker. Man kan sige, det er en anden familie.